så YouTube, og i dag skal vi lave en Banana Sprite Challenge. Og vi vil også bare gerne sige, at vi har lige fået en ny med i kanalen. Og August Bang, som I nok kender for hans YouTube. Og Ralle han er ikke med mere. Og Ralle han er ikke mere, og så tog vi ham stadigvæk på. Og vi har også en ny med, som hedder Niller. Han er så ikke med i Niller. Ja, men vi skal bare lave en Banana Sprite Challenge. Ja. Så kom. Jeg skal i gang, drenge. Du tager en banan med. En banan. En banan. En banan. Du skal det på samme tid, drenge. Jeg har allerede åbnet den. Men lige så bliver skilt sig. Vanvittigt skilt. Drenge, hold ikke med. Hvornår begynder vi? Så får jeg jo. Jeg lægger lige min her. Den ene banan. Prøv at følge lidt med dernede. Er det til helt Ja, du må ikke begynde. Jeg skulle da godt stoppe dig. Ja. Ja! Og vi... Kom længere tilbage. Okay, Kom længere tilbage, kom længere skal vi tilbage. gå? Længere tilbage, længere tilbage. Okay, sådan der. Okay, er klar? Okay, jeg er klar. 3, 2, 1. Jeg flækker den her banan. Flækker den fuldstændig. Hvor er kædet. Knipper den. Er du ulækker at spise hurtigt? Røb mig. Og det er sjovt. Ja. Det er da bare, det kommer med. Du skal spise alle. Ja, du har ikke spist 2. Nå, han kunne tage det egentlig. Det er ikke rigtig det hele, heller. Fy for helvede. Gør det mere? Ja. Videre. Den er fandme næste, det her. Må jeg afvide? Der brækker jeg mig. Fy for satan. Du holder den maven. Spis nu, det lort. Det gør naller. Det gør naller. Det gør naller. Jeg stikker mig lort der. Så er jeg tilbage, så. Jeg brækker. Nej, det er 100 jeg brækker mig. Min mave. Jeg har gjort 2 gange før. Brække mig begge gange, så nu får vi at se. Fy for helvede, men. Ej, jeg Min mave. Nej, det er lidt sprøjt, men det er godt. Det er jo ulækker, det her. Nej, Niller, vi passer. ikke prøv at lade det sagt til mig. Jeg vil ikke lave lige så godt. Jeg går fucking væk. Du lader det hele. Ja, det skal jeg også. Det må jeg. Brækker lige. Tag lige. Jeg brækker den. Ej, hold i maven. Jeg kan ikke mere. Jeg skal brække mig. Så skal du gøre det derovre. Gør det derovre, Joy. Jeg skal allerede. Ja, du bunder den også, den der. Ej, nej. Nej, nej. Det er ikke rigtigt, det der. Det var også Sprite, der blev. Nej, det var også Sprite. Det var Sprite. Har det brækket af Sprite? Hæft du lige lort lige nu. Ej, det var bare ikke. Kom mere. Mere. Det er en challenge, jeg skal blive. Jeg kan ikke mere. Ja. Jeg er god. Jeg brækker også snart. Nej. Ej, det er næste, jeg der. Det var med at drikke så meget. Du ved jo gerne, hvor det er.
Gør det her. Første godt i maven, mand. Det er en bøvs, der er overfor med dig. Nej, for helvede. Her. Giv mig shakeboard. Okay. Nå, men ja, jeg tror, det var alt for den her gang, og ja, vi ses.